alle sammen, Mathias Millerholm her. Jeg er her med Danis, og jeg er Victor bag kameraet. Vi er her med en lille frisparkskonkurrence til jer, og vinderen får en chokoladebar. Så lad os bare komme op. Først har vi Danis til at skyde på Victor. Ja, så er det så mig. Oh, shit! Så er det Victor. Oh, shit! Yes! Yes! Okay, så mig. Oh! Ja, så er første runde slut, og der var ikke nogen, der scorede, men ja, vi spiller 3 runder, så nu er første runde slut, så lad os komme i gang med den anden. Danis. Oh, det var ellers farligt den der. Min tur. En ringeskud. Victors motherfucking tur. Den her gang var det et del bedre skud, men stadig ikke godt nok. Cristiano Ronaldo. Nej. Danis. Danis! Og det er mål! Så er det lige pludselig 1-1-0. Ui, sådan der. Hvis jeg scorer nu, så står der 2-1-0. Kom så. Det er det. Kom nu. Ja, efter første runde stod der 0-0-0. Efter anden runde står der 1-1-0. Danis har et mål, jeg har et mål. Victor har stadig ikke fundet et. Kan han få det i runde 3? Det får vi at se nu. Kan han så gøre det igen? Kunne han ikke? Motherfucker. Så er det Victor. Og sikke et mål. Okay, så. Så er det Danis. Men det er afgørende. Han kan hente mig. Eller han kan brænde lortet og sige farvel til chokoladen. Han har kun 2 forsøg tilbage, hvis han vil vinde over mig. Skal han score på dem begge? Ui. Hvis jeg scorer nu, så har jeg vundet. Christ, man. Fuck. Det er sindssygt godt. Det er vildt. Fucking chokolade. Hvis Danis scorer nu, så skal mig og Danis ud i straffekonkurrence. Var det spændende? Hej Danis. Og der er det mig! Yeah! God kamp, Danis. Det er godt, at jeg har vundet chokoladen fra nu. Men hvis Victor scorer nu, så skal Victor og Danis ud i en straffesparkskonkurrence om hvem der vinder andenpladsen. Lad os få det se. Hvad mener du? Hvis jeg scorer, du har 2. Jeg har 2. Danis har 1. Du har ikke nogen. Hvis du scorer nu, så skal jeg. Og jo, jeg scorer på Danis. Skal du ikke huske det? Vi kan se det i video. Har Danis 2, eller har han 1? Jeg har 1. Og jeg har også 1. Ja. Ja, han har også 1. Okay.
kom lige til at regne forkert på det. Ja, Victor han har også et mål. Så tja, der er ikke så meget at sige. Nu skal Victor og Danis ud i en straffekonkurrence. Jeg fik 2 point, de fik 1 ud i en straffekonkurrence. 5 skud hver. Hvem vinder andenpladsen? Får vi at se nu. Og det er Danis først. Reddet. Victors tur. Fuldstændig mål. Så er det Danis. De har taget 1 skud hver. Nu kommer Danis med hans nummer 2. Og der er mål. Victors tur. Ui, god redning. Danis' tur. De har begge 2 skudt 2 gange. Nu har Danis skudt 3. Og der står 1-1, men Victor har stadig et skud mere. Så er det 3. skud for Victor A. Og der står 1-1. Danis har skudt 3 gange, Victor har skudt 2 gange. Hvis Victor scorer nu, så tager han føringen. Og han skyder over. Nu har de begge 2 skudt 3 gange. Der står stadigvæk 1-1. De har 2 skud tilbage hver. Hvem får andenpladsen og et lille bitte stykke chokolade? Danis' 4. skud. Stadig 1-1. Sådan der. Står stadigvæk 1-1. Og Victor står til sparke. Og der er mål! Nu fører Victor med 1 point. Og ja, Danis skal score nu, så skal han redde den. Og så får I 1 ekstra straffespark. Lad os se. Hvis Victor redder den her, så har han vundet andenpladsen. Kom så. Og han misser! Han misser den! Så gik det til, at jeg fik førstepladsen. Victor fik andenpladsen, Danis fik tredjepladsen. Og bare for sjov nu, fordi at Victor stadig kun har skudt 4 gange. Synes vi lige, vi skal have det sidste. Kan Victor score det, og så fuldstændig udslet Danis? Eller kan Danis falde med ære og tabe 2-1? Lad os få det at se her. Danis falder med ære, taber 2-1. Og ja,